Michael Andersen, I vinder 0-2 til 3-2 i dag. Hvor fed en følelse er det at stå med bagefter sådan et comeback? Utroligt fedt. Det var en helt vanvittig kamp at være med til at få vendt. Jeg synes, vi spiller en sløj første halvleg. Vi er der ikke 100%, og vi mangler lidt energi. Og ja, jeg synes, at vi kommer okay ud i anden halvleg, men de får scoret hurtigt i Brøndby, og så er det egentlig op ad bakke. Men vi får lige samlet os ind i en lille rundkreds og får snakket om ting, og vi får poppet energi i os, og vi tror egentlig altid på, at vi også skal komme tilbage. Og det gør vi så med en fuldstændig vanvittig kamp og flotte mål, og ja, at det hele bare eksploderer til sidst, er jo altså fuldstændig vanvittigt. Og hvor meget viser det om truppens styrke, at man på trods af et tæt kampprogram med 2 kampe i ugen, er i stand til at vinde sådan en kamp i den sidste halve time? Jeg synes ikke, altså vi skal være i stand til at spille alle de kampe her, og det synes jeg, vi har bevist. Og med sådan en kamp her, Brøndby ude, de ligger nummer 1, og vi ved, at det er en topkamp, vi skal spille, og at vi bare kommer ud og bagud 0-2, og er jo 2-0, og vi bare vinder det til 3-2, det viser bare den karakter, vi har i truppen, er helt unik, og ja, den findes ikke mange andre steder i Danmark.